Hej alle sammen, det er Hermon her. Jeg har valgt at optage min video herude, bare sådan for at tjekke, hvordan den fungerer herude, når der er vind på. Så hvis I ikke kan høre mig, så skal jeg nok lige prøve at sætte undertekster på eller sådan noget, måske. Altså, min huske ferie, der har jeg været i Tyskland, og der har jeg så været til nogle fester. Jeg tror, det var 5-6 forskellige steder, jeg har været til fest, men ja, det er ikke sådan et sted specielt ved det. Der er ikke så meget mere at sige til der. Men jeg var i Tyskland for at besøge min moster. Hun arbejder i den restaurant, hvor vi får masser af pizza, og det var fandme sjovt, og det smagte virkelig, virkelig godt, så jeg vil bare lige høre, hvordan jeres ferie gik. Jo, den gik i hvert fald fint nok, så der er ikke mere at sige til der. Ferien er snart over, så, så vi skal snart i skole, så jeg kan kun sige peace, og vi ses til næste gang. Og nu har jeg en ting mere, det var, at jeg har lavet en spilanmeldelse, så ja, så I kan nok forvente, at der kommer en spilanmeldelse her på et eller andet tidspunkt. Jeg har faktisk optaget det, så jeg skal bare lige redigere lidt i det. Så jeg håber, I kommer til at kunne lide den. Så peace.